Kom. Dårlig start. There's been an error returning to Grand Theft Auto 5. Ja, men altså, har de bare ikke fikset det der fucking loading screen? Det har bare været altså, en ting i 10 år, og det bare ikke virker. Så det kan ikke være så svært. Giv mig 5 minutter og 0++, jeg har den. Hold op. Er du på en e-box egentlig? Nej, jeg tror ikke. E-box? Fordi... Ej, fortæl det selv, Louis. Hvad skal jeg sige? Jeg har skiftet adresse. Til dansk igen. Jeg er flyttet hjem. Fortæl det selv, Louis. Tak fordi du fik lov til at fortælle en vildt god historie. jeg har dig altid. Det ved du. Men det er min hjemmebane. Det er jo bare en formletbane, det her. Er du inde, Lukas? Nej. Jeg spiser en slikkepind. Giv mig en chance. Der er insane handling, den her bil. Okay, jeg flyver bare væk. Det er ikke worth it. Hvad er der? Hvad mener du, hvad er der? Hvad? Kig, hvad er der? Kig, hvad du lavede, bro. Hvad laver de? Så holder de bare her. Ej, jeg faldt af min oppressor. Det gør jeg sgu. Nej, hvad så det? Ej. Nej, Louis. Nej, min oppressor. Hvorfor ser jeg så silly ud, når jeg løber ned af her? Nej, Louis. Nej. Det var dårligt. Ja. Okay. Nej! Hvorfor holder der bare? Den holder bare her med tændt lys. Ja, bøf den er. Er der nogen? Jeg er det synes bøf bil der. Kører den godt i det her sne her? Okay. Kom nu, Louis. Bro, jeg kæmper. Jeg er bare lidt langt væk. Bro, det bil er fucking, altså det ligner pakke smør. Altså. Altså, hvad sker? Snart ud over det hele. Ja, jeg sad for en nysår på dig. Tak. Har du altid. Ja. Kom. Hvor skal vi hen? Hvor er en stikkebob på? Har du to? Hvor skal vi hen? Hold nu op! Du er så grim. Hvor skal vi hen? Nej, det var. Du må ikke springe mig i luften. Skal du stå der, eller hvad? Jamen, jeg ved det ikke, jo. Han har jo kontaktet dig. Jeg kunne ikke koncentrere mig. Jeg kunne ikke koncentrere mig. Du kører mig ned, jeg kan køre, mand. Så kontakt ham ikke. Jeg tør det ikke. For helvede. Jamen altså. Nej, du kommer. Nej. Se, hvad der kommer nu, Mads. Nej. Hvad med det? Hvad mener du, det? Jeg sidder herinde med en pulle, men... Louis, jeg står det er bare, det er bare lidt vand. Jeg kan ikke... Jeg kan ikke... Okay.
Leon, jeg kan ikke. Jeg græder. Jeg har det ikke så godt. Du er kæmpe fløjt. Skænke, du er. Jeg græder ægte.